Så her er mig og Daniel, og vi vil godt snakke om tyndtlagskromatografi. Tyndtlagskromatografi, det er en metode, som man kan anvende, hvis man har fremstillet et produkt i laboratoriet, som vi for eksempel har ved acetylsalicylsyre, men man ikke er helt sikker på, hvad for nogle ingredienser det rent faktisk består af det produkt, som man har syntetiseret. Det kan man bruge den her metode her til at undersøge. Det vil sige, hvad for nogle ingredienser, som vores produkt det består af, og der er også renheden af det produkt, som vi har fremstillet. Det gør man ved at udnytte, at de forskellige stoffer i vores produkt, de har forskellige polariteter. Og helt praktisk, så starter man med først at tage en aluminiumsplade, og så belægge den med et fast medie, som for eksempel en cellulosegel. Cellulose det er en meget polær gel, og det gør så, at polære stoffer de vil have svært ved at rejse igennem den. Men i den her cellulosegel, der laver man så nogle brønde, og tilføjer så sit produkt, og så også nogle, som vi kan se på tegningen lige her. Og så har man også nogle sit rensede produkt, og så de ingredienser, som man ligesom tænker, at der er i produktet, eller som det består af. Så acetylsalicylsyre her og salicylsyre her. Så lader man så, så dækker man så det her faste medie, den her gel her, med et flydende medie. Og det er forskelligt, hvad for et medie man bruger, alt efter hvad for et produkt man undersøger. I det her tilfælde, der er det sådan en kombination af eddikesyre og pentan i forholdet 1:5, men det er forskelligt, som sagt, fra produkt til produkt. Når man så har gjort alle de ting, så kan man så lade stoffet vandre op langs pladen her. Og der udnytter man ligesom, at hvis du har dit flydende medie hernede i bunden af et kammer, kan man sådan forestille sig. Hvor den gel her, den så står lodret i, så vil det flydende medie så bevæge sig op langs pladen og ligesom trække produkterne med sig op. Og de produkter, som der er meget polære, det vil sige acetylsalicylsyre, mener jeg, det mest polære af de to stoffer, som vores produkter består af, det vil have sværere ved at rejse op. Så hvis du lader det vandre, så vil det vandre langsommere end salicylsyre. Ja. Og når man så har ladet stoffet vandre, så vil man umiddelbart ikke kunne se, at der er ændret noget. Men når man så belyser selve TLC-pladen med UV-lys, så kan man så se de her stoffer på grund af deres aromatiske ringe. Eller aromatiske stoffer, mener jeg. Eller på grund af de er aromatiske stoffer. Ja, og aromatiske ringe, de udsender synligt lys, når vi bestråler dem UV-lys, så vil vi kunne se dem som sådan nogle prikker her. Yes, og hvis vores produkt er meget urent, altså det vil sige, at det indeholder meget salicylsyre, og vi siger, at salicylsyre, det måske er vandret herop til, vi sige her, så vil vi kunne se, og så vi siger, at acetylsalicylsyre er vandret herop til. Så vil vi så på vores rensede produkt her kunne se, i det tilfælde, at det er urent, at vi har en mængde salicylsyre her. Den er måske ikke så stor, men vi har en stor plet af salicylsyre heroppe. Og det kan man jo så se ud fra højden, hvorpå de her pletter ligger. Ja. Hvis det så til gengæld er meget rent, så vil vi have en meget stor plet her omkring. Altså, hvis vi ligger herovre. Det her. Ja. Så vil vi have en meget stor plet omkring acetylsalicylsyre. Okay. Mens vi har en lille eller ingen plet af salicylsyre, det er det, som bare skriver her. Det her det vil så være et godt resultat, nu hvor vi gerne vil udvinde acetylsalicylsyren. Ja. Og vi regner så med her, at salicylsyre er det af stofferne, som vil vandre længst, da det er det stof her, som er mest upolært. Ja, og så ud for vandringslængden, der kan vi så kvalitativt bestemme sammensætningen af produktet og renheden af det. Ja, det vil så sige, at vi kan kigge på det her resultat her og sige, at okay, der er sådan cirka 10 gange mere
en acetylsalicylsyre, end der er salicylsyre. Men vi kan egentlig ikke rigtig bestemme det her, fordi at det er et skøn. Altså, vi kigger på resultatet og siger en estimering. Vi får ikke et resultat i tal, men i noget visuelt. Ja, lige præcis. Så det var det.